Thomas Spelling, så vinder I 6. kamp i træk, efter I har været ude med det her corona. Var det en god pause for jer? Ja, for nogen tror jeg, det har været en god pause. For, selvfølgelig har det været hårdt for kroppen at komme tilbage, men mentalt tror jeg måske, det har været en fordel for os. Du har jo været ude i et stykke tid også. Desværre bliver du ramt ned i Esbjerg, og der sker noget med dit øje. Du kører rundt med en fuldfase nu. Hvordan ser det ud? Jamen det går fremad i hvert fald. Nu har jeg fået grønt lys til at spille, men her i første omgang, i hvert fald den første måned, skal jeg spille med det der fullface, og så håber jeg sgu lidt, at jeg kan få det. Kampen i dag, der sidder måske nogen og siger, Thomas Spelling, han laver måske ikke de mål, han plejer, men du får edderbanken lagt op til nogle mål. Det gør du også i dag. Er det okay at lave assist i stedet for? Ja, altså de sidste mange år efterhånden, synes jeg, sgu det er lige så fedt at lave en god assist, som det er at lave mål. Selvfølgelig vil jeg gerne score, men mulighederne har ikke lige været der de sidste par kampe, men det kommer nok på et tidspunkt. Spelling, I kommer tilbage fra den her coronapause, som sagt. Nu har I vundet 6 kampe i træk. I har haft flere profiler ude i de her kampe. I har vundet også på udebane. Hvad er det, der sker med jer lige i øjeblikket? Altså, er I bare simpelthen ved at gøre klar til det, der venter? Ja, det tror jeg. Altså, vi har en tæt gruppe derinde, og når folk ryger ud, så er der nyt at steppe op. Vi står op for hinanden og spiller for hinanden, og jeg tror, det er derfor, vi vinder de kampe. Og 6-3 mod Herlev i dag, er der nogle af de her baglandsmål, I er lidt ærgerlige over? Ja, selvfølgelig er det det. Jeg synes, vi lader lidt Freddy stå med mange store chancer selv dernede. Vi kommer ellers godt ud og kører hårdt på dem, men så slipper vi lidt på speederen og gør det lidt svært for os selv nogle gange, og ja, giver dem nogle chancer, og de skal have, de er gode til at score mål. Men en god gang offensiv hockey, det gør jo også, I laver 6 mål. Det må være fedtere at være med på sådan et hold. Ja, selvfølgelig er det det. Vi er et offensivt hold, og vil gerne lave mange mål, så selvfølgelig er det fedt, når vi får lov til det. Så lykke med sig. Tak for det.